Velkommen til, hvordan jeg bygger min egen motorcykel. Jeg ser meget afslappet ud lige nu. Og det er fordi, jeg har overstået dagens episode. Den er blevet klippet færdig, og det var super rart at få det overstået. Jeg har været rigtig stresset sidste par uger, fordi at maling og lakering og grunding og sådan noget, det er bare noget, der trækker. Det trækker tand ud. Det gør det. Jeg har færdiggjort rammen nu, og det er så rart at være færdig med den. Og jeg tænker, I gerne vil se, hvordan det forløb, og ikke mindst hvor stresset man egentlig kan blive over maling og tørretider og alt det crap der. Så lad os spole tiden lidt tilbage, og lige hoppe ind i yngre Gex's mind. Jeg ser muligvis lidt smadret ud, og det er fordi, at de sidste 2 uger har der ikke været nogen af den her episode her med motorcykelbyggeriet. Det er simpelthen fordi, jeg har haft så travlt med at male. Jeg har lakeret og lakeret og lakeret, og ja, nu er det på tide at få set, hvad jeg har fået lavet. Og jeg ser sgu nok lidt smadret ud, men jeg har virkelig så tro mig. Det her med at male, ikke? Det tager så lang tid, og man kan bruge uendelig lang tid på at lave det, og det bliver kun pænere, jo længere tid du bruger. Men på et eller andet tidspunkt, så begynder jeg også bare at løbe sur i, at jeg ikke kan komme videre, at projektet ikke, du ved, skrider fremad, og der er jo kæmpe pres på, for videoen er kommet ud af den slags. Så. Sådan her ser det ud lige nu. Kort forklaring. Velkommen til episoden. Hvad sker der her, Gex? Hvad er der sket? Hvorfor hænger de her? Og hvad er det? Og hvad er der sket? Hvorfor har du gjort det uden at filme det? Og det sker sådan, at nogle gange så får jeg sådan en lille flip og vil rigtig gerne lige lave nogle ting midt om natten. Lige få gjort noget, så jeg ikke skal tænke over det. Og i går aftes så tænker jeg, ved du hvad, jeg tager lige og sandblæser alle de her små ting, som er pisse svære at filme, fordi at sandet flyver alle retninger og smadrer linser og kameraer og den slags. Så jeg sandblæste det hele, og så gik jeg ind til min homies for at spille balfod. Og det de så sagde til mig, det var, Gex, hvis du har sandblæst de der ståledele der, så skal de jo grundes efter, for ellers så kommer der jo fugt fra luften i, og så begynder det at ruste, og der var sådan lidt pis. så jeg var ude igen klokken 4 i nat og hænge det hele op, sådan som det hænger nu, i stoltråd, og så bare stå og spraye det med grunder, ruststoppende grunder, nede på Biltema. Jeg har faktisk en dose af det her. Så sådan her rustbeskyttelsesprimer. Det er det bedste, man kan købe til det. Så det gør jeg super hurtigt, og det fik jeg ikke filmet, og det er jeg rigtig ked af. De her dele skal jeg male sorte på et tidspunkt den her episode. Men det vi sådan primært skal fokusere på i dag, det er stellet. Og grunden til, at vi stoppede med at lave motoren og ikke fik malet den, det var fordi, at vi opdagede, at statoren var ødelagt. Og jeg har ikke selv tekniske evner eller know-how til at kunne bestille en ny og skifte den, fordi den er mast på krumtappen. Heldigvis, så er den her sæson af, hvordan vi bygger en motorcykel, sponsoreret af Enghave Motor, som er en af de dejligste motorcykelforhandlere i mine øjne, fordi at han sagde til mig, Gex, min kære ven, du smider bare motoren af hernede, og så fikser vi lort for. Så det har jeg gjort. Jeg var nede ved Enghave her sidste uge og smidte motoren af. Så han har taget sig af det nu, og det er jeg super glad for. Tusind tak til Enghave Motor, og tak til alle mekanikerne. Selvom de siger, at min kage smager pis. Jeg var nede og købe lækker kage til dem. Det kunne de ikke lide. De ville hellere have haft snaps, tror jeg. Så men nok om det. I dag skal det simpelthen handle om stedet. Vi skal have gjort det klar. Vi skal have malet det sort, vi skal have grundet det, vi skal have sandblæst det, vi skal have slibet det, vi skal have affittet det, og vi skal have svejset det færdigt, samt bordet og monteringshullet rundt omkring. Og selve sandblæsningen, det tror jeg, det er det, vi starter med. Simpelthen få sandblæst alt maling af. Sådan. Der er et problem med at sandblæse, og det er, at sand ødelægger alt, hvad der rammer. Om det er objektiver, kameraudstyr eller skærme. Så jeg kan ikke komme til at filme sådan helt tæt på, når jeg sandblæser. Det håber jeg virkelig, I forstår. Jeg kan heller ikke tage mit GoPro, fordi det bliver også ridset af sandet. Så jeg er nødt til at have det på en afstand, og så simpelthen bare sige... Så er vi i gang med sandblæsningsmareridder. Man kan sige, at sådan en sandblæser nede for Biltema til 129 kroner, den er jo nok ikke bygget til at sandblæse en hel motorcykel. Det er jo nok sådan noget, man køber for at sandblæse en vandkande eller en... til sin farmor eller land. Men det tager rigtig lang tid, når den er så lille og så ineffektiv, som den er. Den formår at lave det ret godt. Altså, hvis du har tålmodighed, som jeg ikke har, så bliver det rigtig pænt. Og jeg var nødt til at tvinge mig selv til at gøre det, og det tog, for hele rammen tog det cirka en 5-6 timer, hvis man sammenlægger al sandblæsning, der er foregået. Og det er rigtig lang tid. Hvis I skal se nu, så er det højlysdag, og når jeg er færdig med det her, jeg cutter ind til det lige om lidt, så er det ved at være en aften og too late, og du kan også se, at mit hoved er fucked up, jeg sidder med en hjelm på hele dagen. Der er sket fremskridt. Vi har fået det værste årsdag, og nu går jeg lige i gang med at kigge det hele igennem, og lige at sikre mig, at jeg har fået alting. Og der er også stadig noget foran, jeg lige skal have fat i, så... Men der er progress, der sker progress, og hold kæft, det tager lang tid med sådan en hobby sandblæser shit ting.
Når jeg sidder sandblæst i 4 timer. Oh shit. Nu er det overstået. Nu er det slut. Nu skal der ikke sandblæses mere lige nu. Det vi skal ind og gøre nu, det er, at vi skal ind og svejse den enkelte beslag på, jeg skal lave. Og så skal jeg bruge 3 huller til montering af ledninger og til montering af benzinhane. Og så skal jeg også bruge nogle huller i den nye stang, vi sætter på, som skal holde til din og ens ramme. Det har jeg sagt 10 gange nu. Men det skal vi ind og gøre nu her, når jeg lige har fået noget aftensmad, fordi nu har jeg stået i gang med det her 4-5 timer. Så det tager fart, sådan noget her. Det er godt, der går lang tid. Det der lige. Sådan der. Så lad os prøve at sætte i en. Den skal sidde cirka der. Ja, den skal så sidde her. Fedt, fedt. Så CD'en skal sidde, eller entræen skal sidde der. Og CD'en, som ligger her, skal sidde cirka der. Hvilket er rigtig godt, for så drejer bordet ikke bare ud over det hele. Nogle gange så man godt risikere bordet bare, at den begynder at vandre. Lad os få presset nogle nitter i. Så, det var den første. Skal det se, gevindet har det fint, ikke? Jo. Så nu burde vi kunne tage en bold og skrue den ned i, og så forvente, at den faktisk bliver der. Lad os tage bolden her. Den går lige så fint i. Det er smukt. Ned i. Tryk. Ikke tryk for meget, og så skal jeg så stå og dreje den ud igen. Vi skal se, om vi kan montere vores CD'er. Der ved jeg ikke, hvilken skrue vi skal bruge endnu. Det kan godt være, at vi er nødt til at gøre de her skruer lidt kortere, fordi de er meget lange. Det er så fedt at kunne montere og sådan fabrikere sine egne beslag og sådan noget, på grund af de der gevindninger der. Det gør det virkelig bare super nemt. Så. Så sidder de begge to monteret. Ikke nok med, at de sidder monteret, de er også til at pille af i tilfælde af, at de engang går i stykker. Det er sgu da frækt, det der, hva'? Prøv lige at se, mand. Monteret. Hvor er den ikke med, den tager med? Det er 7,5. Lækker. Okay, så sidder jeg forholdsvis lige. Vi kan også kigge nede på siden hernede. Cirka 0,5 cm. Lidt over 0,5 cm. Ja, det er tæt på. Det er ikke meget, den er skæv. Som der er nogen professionelle, der siger, at det handler ikke om at være god til at svejse. Det handler om at være god til at slive det væk, du har svejset. Altså uanset hvad, så er jeg ret sikker på, at det rør, at jeg ikke kommer nogen steder hen. Nogensinde. Lad os se de to her. Den der og den der, de skulle da blive flotte, hva'? Det blev sgu da meget pænt. Lækkert, lækkert. Lækkert. Det her er lige noget sparet, Mads. Vi bruger sådan noget her. Det her det er noget metalsparet, som jeg har købt. Det hærder efter 5 minutter er det hårdt. Og ikke tage arbejde med mere, og efter hvor er det nu, 15 minutter, så er det fuldstændig hærdet og kan blive slæbet ned og ja. Der har vi, og det skal selvfølgelig lige røres op, så jeg ved ikke om jeg lige har et eller andet, jeg kan ofre. Det stærke sær er det her. Fedt, så skal vi have en shoutout ud på vores, jeg har sådan en plastikbøtte her, jeg tænker jeg godt kan bruge til at blande det på. Vi skal have en god shoutout her. Og jeg kan ikke undgå at smøre alt ind i det her. Og så har vi selvfølgelig vores spejlmasse her. For at det begynder at hærde super hurtigt, så har man sådan noget her, som er sådan noget hærder. Og der skal bare en... Der skal en lille smule på. Der skal ikke meget på. Så i slutet, så skal det sådan set bare mixes sindssygt godt sammen.
få lagt et fint lag hele vejen ned her, så vi har noget at slibe i. Åh, hvor det spiger i øjnene der, det er med stærke sager, mand. Lige nu gælder det egentlig bare, om vi skal have jævnet så mange af de ujævnheder, der er på stellet ud, så der kommer til at være en pæn finish. Vi skal til at slibe det første lag af. Nå, se mig, hun har overkysset min kop. Tak skal jeg. Så det vil sige, når jeg drikker af den, så får jeg det på mine læber, eller hvad? Det støver ikke så meget. Nej. Det gør det ikke. Okay, skide godt, så virker det. Jeg sætter støvsugeren op i røven på sugeren, eller på sliberen. Skål. Tak. Jeg tænkte, du skulle have masser af kys. Oh. For satan. Ej, jeg bliver meget værd. Jeg prøv at se, nu jeg slipper det første herovre. Det var så skært. Jamen, jeg arbejder med mine ting. Mine tings. Så der ligger han og gør en begynder at slippe på den anden side, og så vender vi den om, og så starter vi derfra igen. Few moments later. Promic er kommet. Min kære ven Promic, han står og gemmer sig. Han har kamerasky. Det er slet ikke, fordi han lever af stream 24-7, men han er her. Min kære ven, og vi skal til at male ramme. Eller jeg skal til at male ramme. Promic vil hjælpe med at dække af, fordi jeg tror ikke, han har lyst til at være. Han er først... Altså, jeg behøver ikke maske det hele. Jeg kom fra Jylland. Okay, fandme. Ja, det ligger ikke så godt, det der her. Så kommer Promic med den færdige ramme nu. Den er slebet, den er poleret, den har været igennem så mange ting, man skal bare bestå det. Jeg ved ikke, om jeg lige vil stå på den til at starte med, men det finder jeg ud af. Fuck, hvor knald. Ej, hvor jeg har nøje på, Promic. Jeg har nøje på. Der er det ikke andet at gøre, end at begynde at sprøjte alle de besværlige områder. Nej, der er jeg gerne begyndt at få rundt af. Jeg mener, at det vigtigste det er at tage de besværlige områder først, ja. Og så derefter tager man de store, pæne, nemme områder. De trælsområder, alle hjørner og kanter. Ind og siden rundt om ting og sådan noget. Ja. Vi skal til det. Vi skal bare hoppe lidt. Nej, ikke hoppe. Ikke alt i støv. Så tør vi lige af, så det er sådan fedt fingre. Skal vi lige give den en omgang tørring? Start de nederste steder. Lige så stille. Giv den bare et light coat. Jeg tænker, det var nemmest at starte med indersiden og give den en lille lag først. Hvad for fint kog? Ej, jeg skulle lige vende en... Den er meget for nemlig godt, den her rampe her. Gud, den er bare så rust nu. Det er typisk. Åh, den er god op, Robby. Jeg tror, du skal have hos lidt. Ja, det er godt, vi tog med. Første gang, da jeg bare lige skulle tage de der dimser, der hang der, ikke? Jeg gjorde det uden maske, bare fordi jeg lige havde, jeg skulle lige skynde mig, ikke? Og der begyndte jeg også at lyde sådan der, okay, det går fint. Det kan sgu godt være, der er noget om det. Vi vender lige tilbage, vi lufter lidt ud. Ja, det er ikke lige, hvad sker for Danmark. Hallo? Det kunne jo gå helt gut på, at nu skal vi til Sjælland. What? Jeg sammen er blevet tændt. Hold meget godt, når man tænker på, at det alligevel er. Det er fra 98. Så det er 20 år. Selv til det. Han har brugt så lang tid på noget. Ja, det er ikke slemt. Nu vil vi lige gå rundt lige og kæle lidt for detaljen, og så vender vi tilbage.
kramme den her krone, den står hernede under lige nu. Og grunden til at putte det her over, det er fordi nu skal jeg til at male sort. Jeg har nogle dele hængende herude i gangen, som er i gang med at tørre. De hænger her, de har tørret i 2 døgn, så de burde være klar til at blive malet sort. Så nu har jeg lige gjort rummet klar til, at vi kan få noget nyt her. Så hvis min smukke kæreste vil hjælpe mig, så så sætter den bare lige her. Og så det her, det kan vi begynde at male nu her, efter jeg har tørret i 2 døgn. Og så er der svingearmen, og der er tank, og der er... Oh god, mand! Der er meget lys lige her, og det er fordi, jeg skal til at male alle de her dele her med noget sort lak. Så lad os tage vores maske på, lad os sætte håret, og så bare komme i gang med at få sprøjt noget lak på. De skal bare lige have et dækkende lag i dag. Så er det nu. Vi kan ikke udskyde det mere. Vi skal til at male alle de her dele her med fucking lak, mand. Ja, så er jeg gerne bare komme i gang. Det der er nøje ved at male, det er, at man bruger så lang tid på at gøre delene pæne. Og det man så maler dem. Så alt det arbejde, man laver, det forsejler man. Og hvis du fucker op i malingen, ja, så skal du næsten starte forfra. Så skal du skrive det hele ned igen, ikke? Det var sgu det. Det var, hvad vi kunne nå i dag. Okay. Rammen har nu stået og hærdet i 24 timer. Da jeg kom ud i morges for at tænke, nu får den lige sort lak, så den er done. Der opdagede jeg nogle fejl rundt omkring, der ikke var malet over med grunder. Så det fik jeg lige gjort, og så skal den stå i 24 timer til. Men en af de ting, jeg faktisk opdagede, det var, at i min hast, der har jeg ikke fået slebet den her side ordentligt af spartelmassen. Så det ser ikke så pænt, og derfor skal jeg slebe det her ned. Så skal det bare have et lag grunder igen. Det skal selvfølgelig lige gøres rent, for nu er det fyldt med støv, ikke? Men nu er det det mindste pænt. Det var rart at få gjort det der. Skål, kære venner. Og undskyld, det tager så lang tid. Det bliver meget bedre, det der, mand. Fuck, det bliver godt. Jeg har mine venner med på Discord, og de kan ikke høre en skid af, hvad jeg siger. Så de ævler bare, men jeg skal have malet rammen sort nu. Jeg har lige malet alle de her dele med klarlak. Nu håber jeg virkelig, at det her går godt. What? Nej, hvad er der sket? Det er dysen, der er gået i kage. Please, lad det være dysen, der bare er stået af. Nej! Nej! Der er ikke mere gas i! Åh, der var den. Åh! Skal lige have en pause. Jeg tror faktisk, at det var de steder, jeg lige havde fået overset dengang den lå den anden vej. Det er meget vigtigt nogle gange lige at dreje det lidt, så man kommer til at se den fra en ny vinkel af, så opdager man sådan en anden mulig fejl. Jeg ser muligvis lidt smadret ud, og det er fordi, at de sidste 2 uger har der ikke været nogen af den her episode her med motorcykelbyggeriet. Det er simpelthen fordi, jeg har haft så travlt med at male. Jeg har lakeret og lakeret og lakeret, og ja, nu er det på tide at få set, hvad jeg har fået lavet. Så derfor så har jeg klargjort vores... Vi har sådan et rum, vi ikke bruger til noget. Og der tænkte jeg, at jeg vil smide noget pap ud på gulvet. Og så vil jeg lægge alle de dele, der er klar herinde. Og den bid, der skal være her på rammen, det er den der hænger der. Den er også klar. Alle de her dele er klar. Så de skal rykkes.
Nu synes jeg, det var en god idé at male bagaksen. Så er de første dele kommet på plads. Det her værksted, som det er nu, jeg har fået ryddet op, gjort rent, efter vi har fået malet alt det her. Sorteret lidt i delene, lige fundet de dele, der ligesom skal gøres klar næste episode. Rammen her er stort set færdig. Prøv at se en lækker finish, der er på den. Den er helt gylden. Den skal have lidt mere klarlak her i bunden, og derfor har jeg lige lagt den sådan her. Den skal have mere klarlak hernede, fordi hernede bliver, det hernede bliver udsat for rigtig meget skidt og møg og lort. Det er nede ved støttebenet nemlig. Så det skal have en ordentlig omgang klarlak, lige snart jeg får hentet det. Så har jeg forberedt de her ting. Jeg har også forberedt dem, der styrer længden på, på bagaksen, sådan at man kan stramme kæden. Og så er der også lige en arm der, der skal sandblæses. Og det er sådan set det, der skal sandblæses næste gang. Og så er der en masse motorophæng. Og så derovre, der har vi til at lyse her, der har vi selvfølgelig vores fodhviler, som også skal males sort. Og der har jeg skilt helt bremseassemblet ad, som I nok kan se, når det er modlys. Sådan der. Det er det hele bremseassemblet, det er også blevet skilt ad. Og her er der en del af det, og her er selvfølgelig en anden del af det, der skal faktisk lige have det her dækket over, så ikke der kommer grunder på det. Det har været en absolut sindssyg episode at lave det her. Det har taget mig langt over 2 uger at producere den her episode. Og jeg er super glad for, at I gider at se videoerne. Jeg er super glad for, at I følger med. Jeg er super glad til Enghave Motor, eller for Enghave Motor, fordi de har hjulpet mig så meget. Motoren er her ikke lige nu. Den er stadig nede ved Enghave. De er i gang med at finde en ny stator, simpelthen, fordi den gamle stator var gået i stykker. Det er super sødt af Enghave. Det var ikke en del af aftalen, men de har været så dejlige, at de gerne vil gøre det. Enghave Motor i Tostrup. Skynd jer ned, hvis I gerne vil have en motorcykel. Hvis I bare lige har lyst til at køre motorcykel, så kør den.